Velkommen til vores videopræsentation. Jeg hedder Daniel. Og jeg er Oliver. Ja, vi har jo fået en case dag, hvor vi skulle lave en præsentation. Og det er den her præsentation. Vi laver en basketball. Ja, og vi startede egentlig opgaven ud med at læse den. Og så bagefter kom vi til, at vi starter med at tage 10 skud 2 meter fra kurven. Og så tager vi 10 skud fra 3 meters buen. Og i vores sandsynligheder og statistikker, der er vi kommet frem til, at vi ramte 6 ud af de 10 skud ved begge. Og det vil så sige, at vi har ramt 6 fra 2 meter og 6 fra 3 meters buen. Ja, statistisk set, som I kan høre, så er der ikke nogen forskel på, om det var fra 2 meter eller fra 3-pointslinjen, fordi der er ramt lige mange i. Så der er ikke nogen forskel på statistikken. Men vi har kigget lidt på buelængden, hvordan, når du kaster med basketbolden, hvordan det så ser ud. Og så har vi set, at fra 3-pointslinjen, så er der 6,2 meter. Så vi har valgt at tjekke, hvad buelængden er fra de forskellige afstande. Og på 3-pointslinjen, så kan vi se, at der er en buelængde på 9,99. Så hvis du runder det op, så er det sådan set en buelængde på 10. Og på 2 meter, så er der en buelængde på 3,14. Som betyder, at der måske er lidt større sandsynlighed for, at den rammer i, jo længere væk du er, fordi så er der en større buelængde. Men man ved, som sagt, at hvis du står rigtig langt væk, så er det sværere, fordi så kan du ikke kaste ordentligt. Men hvis du kaster med perfekt buelængde, så vil den altid ramme i. Ja. Og så har vi budget. Vi har fået at vide, at vi skal lave et budget til et basketballstævne, som ligger i Aalborg. Så vi har lavet sådan en Excel-fil, som man hurtigt kan regne med og lave budgetter. Så vi har valgt afgifter til transport. Der var nogle busser at vælge imellem, og hvad det så koster at komme derhen. Så har vi valgt den billigste, som er 55,70. Det har vi sat af til transport. Og mad, det bliver 1.582, for at alle kan få et Big Mac-menu på McDonald's. Altså hele basketballholdet kan få en. Så har vi lavet sådan en lille side også til udstyr, så det er nemmere at finde rundt i. Og så kan man også se, hvad det forskellige udstyr går til. Så trøjer der bliver det 2.412, og bukser det bliver 13,56, og strømper det bliver 804 kroner. Tasker det bliver 2.904, og bolde 2.412. Og så har vi lavet sådan udgifter til udstyr og tøj nedenunder, så du kan se, hvad det hele det koster af udstyr og tøj og så videre. Og det bliver så 9.888. Og så kan man se over til højre, der er der alle udgifter til sammen, så du nemmere kan finde rundt i, hvad det hele det koster til sammen. Så du har en... Det er egentlig bare et budget, hvor vi har lavet sådan en fil, hvor det er nemt at finde rundt i, hvad det forskellige det koster, og hvad du kommer af med for det. Og det er selvfølgelig dynamisk. Ja, og så havde vi en opgave med, hvor vi skulle regne ud, hvad der var billigst. Om det var Tønder turistbus, eller Egons busser, eller hvad det hedder, Leilast taxi. Yes, og vi har lavet et lineære funktioner, diagram i GeoGebra, hvor vi kan se nogle linjer, hvor de går op. Og der er vi egentlig kommet frem til, at det er billigst at tage taxien, fordi de skal 220 km. Og ja, det kan vi så se ifølge vores diagram, fordi at priserne ligesom vises, og at du kan se, hvor dyrt det egentlig bliver i længden. Og der er vi så kommet frem til, at det er taxien. Og så via Google Maps har vi fundet nogle ruter, de kan tage til stævnet, hvor at den korteste rute i bil er 2 timer og 30 minutter. Og så er der også en lidt længere rute, men hvor du kommer til at opleve lidt mere på turen. Den tager 3 timer, og vi har så fundet ud af de ruter her igennem Google Maps. Og så, men du kan selvfølgelig tage dem både med bil og bus. Okay, og vores konklusion det er, at vi kom frem til, at det kommer til at koste dem for hver spiller, de har omkring 1.500, hvis vi skal have alle vores afgifter med. Og så at det er bedst at tage taxi.